Nå, i den seneste video, der fandt jeg X. Hvordan finder jeg så Y? Ja, nu kan vi lige... Nå, det kan jeg så åbenbart ikke. Fedt. Kan jeg ikke gøre det her mindre? Nej, det kan jeg ikke. Jo. Jamen, hvordan finder jeg Y? Jamen, jeg kan jo lave nøjagtigt samme mølle med Y, hvis jeg har lyst til det. Og så bare regne mig frem. Men jeg kunne også måske være en lille smule smart. Hvis jeg nu kigger herop, så kan jeg jo... Det er det ligningssystem, jeg har startet med. Og så kan jeg jo spørge mig selv, hvad er forskellen på X og Y, hvis jeg ser på, hvordan det står? Ja, den eneste forskel er, at foran X'erne, der står noget med A, og foran Y'erne, der står noget med B. Og det vil sige, når det er den eneste forskel, der overhovedet er på X og Y, så må jeg jo kunne få løsningen, altså så må jeg jo kunne få Y ved bare at bytte om på A og B. Så det gør jeg. Så Y, det kan jeg altså få ved ombytning af A og B. Så Y, hvad giver det? Jamen, så tager jeg determinanten her. Og så siger jeg, det giver jo så, ja, C'erne, de skulle bare blive stående, C1. Kommer til 2. Og så i stedet for B, så skulle der stå A. Så der står A1 og A2. Og hernede, i stedet for A, så skulle der stå B. Så, så i stedet for A1, A2 i starten, så må der stå B1, B2. Og bagefter står der A2. Undskyld, A1, A2. Og det irriterer mig, at jeg ikke har det samme stående dernede i nævneren, fordi så, altså, jeg mener, den med A og B, det ville irritere mig, hvis jeg skulle hele tiden huske på, hvilken en af det, der står først, om det er A eller B. Ikke? Og i den ene, der skal A'erne stå først, og i den anden, der skal stå B'erne stå først. Så jeg har lyst til at bytte om på de der to. Men hvis jeg bytter om på, når man har determinanten af A, B, hvis jeg bytter om på A og B, så koster det mig et fortegn. Nu er det her vektorer, ikke? Det ved vi fra vektorregning. Så hvis jeg har lyst til at bytte om på A og B i den nederste, så koster det et minustegn. Men det vil jeg gerne ofre. Så det her, det er det samme som minus A1, A2, B1, B2. Men det minustegn irriterer mig også. Så hvordan pokker kan jeg komme af med det? Jo, men jeg kan jo også bare bytte rundt på søjlerne op i den øverste, for det koster også et minustegn, så det bliver minus A1, A2, C1, C2. Og minus divideret med minus, jamen de ophæver hinanden. Så minus divideret med minus, det giver plus, så den kan jeg bare viske ud. Ikke? Så alt i alt, så kommer Y, det kommer til at hedde det her. Og det er det, som Cramer-sætningen siger, det er, når man har sådan et ligningssystem her, så er løsningerne, de er givet, x er lige med det her. Og y er lige med det her. Så det er lige med de der determinanter. Og hvis man skal have en huskeregel, som jeg også sagde i timen i dag, ikke? Hvis man skal have en huskeregel, så er det, at når jeg er interesseret i x, hvis jeg er interesseret i x'erne, så laver jeg den determinant, jeg får ved at tage mine c'er og putte ind i stedet for markeren til x, det vil sige i stedet for a'erne øverst. I kan se, det er det, jeg gør her, ikke? Der, hvor jeg... Hvor markeren til x står, der skriver jeg c'erne, og så jeg har denne her, men har erstattet det med c, og så har jeg den der. Det er den determinant, der er øverst, og nederst, der er det altid min a og min b'er, der står. Og hvis jeg skal have y'erne, jamen hvad skal der så stå øverst? Jamen, der skal jeg ind, og i stedet for markeren til y, i stedet for dem her,
så sætter jeg C'erne ind. Der, I kan se, at det er faktisk det, jeg gør her. Der står på Y'ernes plads, der står C'erne i stedet for B'erne, ikke? Og så står der altså A og C, og så divideret med A og B. Jeg ved ikke. Altså, det er sådan, jeg husker det. Jeg ved ikke, om det hjælper. Anyway, det er også lige meget nok om det her. Vi tager et eksempel. Vi bruger det lige på et konkret lille eksempel i det næste, og så begynder jeg at vise, hvordan man gør i T1-spejr, ikke? Eller nej, så begynder jeg at vise. Så skal vi videre.